man lærer bare så mange nye ting, og det er nogle ting, som man måske ikke vil få lov til at prøve hjemme på sit eget gymnasie. Her der arbejder vi en hel dag eller to i laboratoriet, hvor vi i gymnasiet måske arbejder 2 eller 3 timer om ugen. Altså, jeg føler virkelig, at jeg har lært sindssygt meget på de camps, jeg har været på indtil videre. Det er nok mest på grund af det her fællesskab, man danner sig. Du bliver ikke vurderet for karakterer, men bare rent lyst til at lære. Så sådan, man udvikler sig virkelig meget, og jeg tror, jeg har lært mere, end jeg ville over nogle få uger eller måneder i bioteknologi. Du er ikke bange for at lave fejl, hvilket er også en virkelig vigtig del af naturvidenskab, det der med, at du må godt lave fejl, og det er også sådan, du lærer. Niveauet ligger også højt, men det gør også, at man lærer meget på rigtig, rigtig kort tid. Så en camp på 3 dage er nok nogle gange noget af det, jeg har lært på en måned i gymnasiet i mit fag, fordi det er virkelig sådan, altså nogle af de ting, som I lavede på første camp, det skal jeg først til at have med i skolen nu. Ja. Så det er bare helt nice, at det sådan, man kommer lidt på forkant. Vi har været på besøg på Syddansk Universitet, og det synes jeg er virkelig fedt, fordi man tit hører om alle de her maskiner, alle de her metoder, men ligesom at kunne se dem i praksis, var virkelig specielt. Man har fået lov til at arbejde med nogle andre redskaber, og måske nogle lidt dyrere eller mere komplicerede redskaber. Så føler jeg også, at man måske er lidt mere open-minded, og man tør at gøre nogle ting, som man måske i skolen, der er det meget sådan i en boks og en ramme, og man skal følge et pensum. Ja, lige præcis. Men her er det meget sådan, man skal tro på sig selv og kunne udvikle nogle af sine egne idéer. Vi har haft forsøg, hvor vi var nødt til at tænke ud af boksen og altså skabe vores egne sådan, tanker om, hvad der ville ske med det her resultat, hvis vi gjorde noget bestemt. Og det synes jeg virkelig har gjort en forskel, at man tør at gøre noget anderledes, end hvad læreren lige siger. Jeg bliver sådan, jeg synes, jeg er blevet mere sikker i, hvad det er, at jeg godt kunne tænke mig noget naturvidenskabeligt. Hvor før var jeg måske sådan, okay, det kunne godt være naturvidenskab, men det kunne måske også godt være noget andet. Og nu er jeg bare blevet sådan helt, wow, det skal bare være det her. Det var rigtig fantastisk, at man kan være her og så prøve det nu allerede.